så er billedbladet på plads i Luxembourg, som i disse dage er ramt af ren bryllupsfeber. Vejret er skøn, byen sommer er liv, og alle går og venter på det kongelige bryllup. Det er landets tronfølger, arvestorhertug Guillaume, der skal giftes med sin smukke forlovede grevinde, Stephanie de la Noye. Og de skal giftes lige herom bag ved mig i Notre Dame-katedralen, midt i Luxembourgs centrum. Med til brylluppet her i katedralen er store kongelige navne fra hele Europa. Fra det danske kongehus kommer dronning Margrethe og prins Gemal, kronprins Frederik og kronprinsesse Mary. Hele den norske kongefamilie er med. Fra Sverige er det dronning Silvia, sammen med kronprinsesse Victoria og prins Daniel og deres lille datter, prinsesse Estelle. Fra Holland kommer kronprins Willem Alexander sammen med sin livlige hustru, kronprinsesse Maxima og dronning Beatrice. Så man kan sige, at der er lagt op til den helt store kongelige bryllupsfest her i Luxembourg, og billedbladet dækker selvfølgelig det hele. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.